Jamen, vi har den her storbørnsgruppe, som er alderen 2-3 år, som er noget, vi skal til at etablere nu, rigtig først her fra 1. oktober. Starte nogle spæde start til det. Og noget af det bliver noget gentagelse, fordi selvfølgelig arbejder vi videre med noget af det, vi allerede har gjort fra 0 til 2. Men hvis vi skal starte i den sansemotoriske, så har vi valgt at tage udgangspunkt i de her 3 primære sanser, som er den kinestetiske, den taktile og den vestibulære. Hvor i den taktile tænker vi rigtig meget omkring det her med tolerance af berøring med hinanden. At det er okay, at jeg sidder og rører ved dig, eller jeg kan godt hjælpe dig med at få jakken på. At vi der omkring den med rigtig meget fokus. Så er det en kinestetiske i forhold til selvhjælpenheden. Nu er de på vej op i børnehaven. Der er ikke lige så mange voksne hænder til at hjælpe der. Så det er altså rigtig vigtigt, at man selv kan klare det, både når man sidder og spiser, men også når man skal have sojaer på og gå på toilettet osv. Men vestibulær, der er en grund til, at vi også er heroppe i idrætsrummet, at der skal være plads til de her lille lege, hvor man kan få lov at tumle og lave koldbøtter og få lov at teste sin krop på en anden måde, end der egentlig er plads til, når man også har nogle små dernede, man skal passe på. Så det vil vi rigtig gerne skabe et læringsrum for heroppe også i hvert fald. Så vi snakker om, at vi skal arbejde i de her forskellige læringsrum. Så både gå foran barnet, det er også der ligesom styrer og bestemmer, hvad der skal ske, men også gå ved siden af, når man skal skabe relationer. Hvordan lærer vi lige at lege sammen, i stedet for at det kun bliver parallellegn. Det er også der, vi skal starte så småt op. Og så til sidst gå helt bagved, hvad er det børnene er optaget af, og selvfølgelig deres spor, og så ikke altid have noget på den pædagogiske dagsorden, men mere følge, hvad er det børnene er optaget af. Så nede i den kognitive, jeg vil snakke rigtig meget om det her med at få krop og sprog koblet sammen. Blandt andet ved nogle sangleje, hvor det ligesom bliver, altså at de får den her kropsbevidsthed, både hvad kan min krop, og også benævne forskellige ting omkring det, så man får bedre kontrol over sin egen krop også. Hvad kan jeg? Hvad med begrænsninger? Og som vi også snakker om det her med at få respekten for sine egne grænser, men også for andres. Den tror jeg er rigtig vigtigt at lære. Så vi snakkede noget omkring den spæde matematiske opmærksomhed, omkring farver og foran og ved siden af. Der har vi tænkt for eksempel, at man kunne lave sådan en måttestopdans. Vi har de her fine måtter i forskellige former, i former med farver. Nå, men nu skal I stå ved siden af den grønne, så man ikke alle sammen stiller sig over ovenpå, ikke? Men altså man får den her igen, også sproglig bevidsthed omkring det. Så vi også snakker rigtig meget gentagelser, når vi snakker kognitivt og den her aldersgruppe. Vi har snakket om, at vi hver mandag vil køre lidt naturudliv, og så skulle det være den samme leg i en måned, man satte i gang ude på legepladsen, så det var genkendeligt på den måde. Og det vil også skabe nogle helt andre læringsforudsætninger for dem fra gang til gang, fordi så er der nogle andre ting, de lige pludselig får øje på. Og så piktogrammer. Få overskuelighed på, hvad er det dagen bringer. Det har vi også nogle børn, der går rigtig godt af. Og til sidst så tegn til tale også. Vil vi også arbejde med. Socialt, så arbejder vi videre med behovsudsættelse og med at vende på tur. Det kan fx være i spisesituationer, og også bare den her med at lære børnene, at vi er alle sammen lige meget værd i den her gruppe, og vi har alle sammen lige meget ret til at være der. Det er jo selvfølgelig en lang dannelsesproces hele livet igennem, men vi er ikke i tvivl om, at vi er med til også at danne det her fra starten af. Så er vi ligesom en ny gruppe, der skal etableres, så vi er jo 2 stuer, der ligesom skal finde hinanden på ny og nye legerelationer og alle sådan nogle ting, hvor vi vil lave nogle små legegrupper og turgrupper, alle sådan nogle ting. Hvem sidder man ved siden af, når man sidder ved bordet og spiser og sådan noget, så de får øjnene op for hinanden på en anden måde. Og også i forhold til den her brobygning op til børnehaven. Både genkendelighed af voksne, ikke? De skal lære at blive trygge med nye ansigter, gå meget mere på tur op i børnehaven, så man også lærer de børn at kende, der er deroppe, man skal op til lige om lidt. Det var det, vi snakker om, den der robusthed, ikke? Altså, de vender sig til noget større og nogle flere voksne og præcis. alle de der ting. Ja. Og så nede kender legepladsen. Ja, der er rigtig mange idéer. Jeg går mere på besøg op, bare i børnehaven også. Det er på legepladsen, eller man går ind og leger med noget legetøj. Bare for at skabe noget genkendelighed for, når de skal starte derom. Den emotionelle, den sidste, det er den her med at sætte nogle forventninger til børnene om også at deltage i de her pædagogiske planlagte aktiviteter, vi sætter i gang. Fordi når de er lidt yngre, så kan man ikke forvente på samme måde, at de ligesom kan deltage.
Men nu synes vi ligesom, vi skal også sætte nogle krav, og børnene også skal få nogle succesoplevelser. Selvfølgelig rent udviklingsmæssigt, hvor er de henne, og hvad er de klar til? At man også skal komme ind og være en perifær deltager, hvis det er det, man har brug for. Men at man er med på hver sin måde, så man får den her succesoplevelse, man får en tro på sig selv, og et selvværd, der bliver bygget op på den måde af, jeg kunne sgu godt, selvom jeg ikke først troede, jeg kunne, ikke? Så sæt nogle krav til, det kan de godt. Og så har vi i hvert fald nogle børn i den her gruppe, som kan have nogle meget voldsomme følelsesudbrud. Så det her med at lære at få ro i kroppen, og hvornår er det, jeg skal reagere på den her måde frem for en anden. Og det er også rigtig meget mental robusthed, vi har snakket om der, ikke? Og kontrollere sig selv lidt mere. Fordi så bliver man også forstået og anerkendt på en anden måde, end hvis du kommer med et voldsomt følelsesudbrud hver gang, selvom det er fordi, at skoen lige driller. Og selvfølgelig kan det jo være rigtig voldsomt for det her barn ikke at kunne det. Men når det bare er gentagne gange, at et barn reagerer på samme måde, så kan vi godt tænke os at dykke lidt ned i det og lære dem lidt omkring det. Reaktion til situation. Det er det. Ja.